I den lille video vil jeg vise, hvordan man laver et godt afsnit i en analyserende artikel. Jeg tog udgangspunkt i en elevbesvarelse, hvor en elev har analyseret Mette Moestrups på Halmtorvet. Og det er bare et enkelt udsnit af den opgave, jeg har taget fat i, og prøve at vise, hvordan man kan skrive et godt afsnit. Centralt er det her, at man har en afsnitsindleder, og man har en nøglesætning. Og afsnitsindlederen sætter sådan en ramme for, hvad afsnittet kommer til at handle om, og skaber et fokus for et afsnit. Og nøglesætningen kommer til at være den hovedpointe, man forsøger at dokumentere i sin analyse. Og den hovedpointe hænger meget tæt sammen med afsnitsindlederen, så der er en sammenhæng mellem de to ting, for at skabe et meget fokuseret afsnit. Eleven starter som sagt med sin afsnitsindleder. I digtet etableres et skarpt skel mellem det smukke og det grimme, som bruges til at illustrere kontrast mellem det naive syn på verden som smuk, og et mere realistisk og hårdt syn. Så her der er eleven sat ramme for, hvad der er afsnittets fokus, og hvad det kommer til at handle om. Så begynder eleven så at gå ned i det konkrete arbejde. Først skriver eleven en lille bitte indledning til det næste stykke. Torvet bliver i starten positivt beskrevet af digterjeget. Så kommer der et citat, altså evidence, og du tog med subjekter nøgne under deres tøj. Dit springvand var kosmetisk hvile. Det er citatet, dubitationen kan man sige, og nu kommer så explanation, altså forklaring af citatet. Her besjæles torvet og gøres til et levende interessant væsen, som er til stede sammen med kvinden. Når hun siger du og dit, fører en samtale med torvet i anden person, som om det var en ven, hun går sammen med. Springvandets hvile peger på en ro og fredfuld stemning. Så her der slår eleven ned på nogle konkrete steder i citatet, som eleven så fortolker på. Og her er det meget interessant at se, hvordan eleven får anvendt danskfaglige begrebsapparat direkte i sin analyse ved at skrive besjæles torvet. Så bliver det danskfaglige begreb en naturlig del af det sprog, eleven skriver i. Videre skriver eleven, kvinden beskriver også torvet med en duft af byfornyet klematis, hvor klimatisen dufter, hvilket har en positiv konnotation, og koblet sammen med billedpæn af byfornyet, forbindes klimatisen altså grundlæggende med noget pænt, nyt og duftende. Her går eleven igen ind og peger på at tage et citat ud fra teksten, altså hendes evidence, og forklarer, hvad det betyder, ved først at lave en analyse af ordet duft, som har en positiv konnotation, og lave en analyse af metaforen byfornyet klimatis, og ser på, at byfornyet er en del af billedplanet. Igen er det danskfaglige begrebsapparat helt aktivt til stede i ens tekst. Og så kommer fortolkningen, så forbindes klimatisen altså grundlæggende med noget pænt, nyt og duftende. Og det er tolkningen, hun laver af det. Ud fra de to citater, ud fra det tolkning, hun har lavet, så laver eleven så en samlet pointe, kan man sige. Torvet bliver så knyttet til noget positivt. Blomster, ro, duft, smukt, og er nærmest en ven, digter, der har en samtale med. Det er altså opsamling på de analyser og tolkninger, eleven har foretaget af de to citater. Og så har hun sådan set dokumenteret den første del af hendes afsnitsindleder. Først laver eleven en lille link, som fortæller, hvad der kommer til at ske i det næste afsnit, og binder tilbage til det tidligere afsnit. Blot få linjer senere bliver duften udskiftet med stank, og virkelen indfinder sig. Det er et link til, hvad der kommer til at ske, og linker sådan set teksten sammen fra det, der er foregået før, til det kommer til at ske nu, hvor eleven vil dokumentere den anden del af sin afsnitsindleder. Foretoget sank og stank andres pis, skriver eleven, og det er citat fra teksten, altså hendes evidence. Kommer explanation her nu, hendes forklaring af, hvad der står i det citat. Foretoget nu blot et konkret foretog, som ikke længere besjæles med du, og byrummet knyttes an til ord med negative konnotationer ved ordet stank. At foretoget synker viser også, at byrummet før placeret på et højere plan, som digteret kunne kommunikere med, nu falder det ligesom ned og bliver konkret anderledes fjern. Det er tydeligt, at eleven går ind og fortolker på det, og ser en kontrast mellem det før og det, der er nu. Eleven bruger igen danskfaglige begreber som en naturlig del af sit sprog, besjæles, negative konnotationer, digterjeget, og eleven ser en kontrast i teksten, og det er det, der bliver afsnittets pointe. Så går eleven lige på med et nyt citat, uden en form for introduktion. Ved foden af den lille klimatis et brugt kondom. Klimatisen, der før var byfornyet og duftede, bliver nu knyttet an til noget uhygiejnisk og klamt. Et brugt kondom. Det vil sige, her går eleven så ind og peger på igen en ændring. Klimatisen, som før var noget byfornyet, den bliver nu til noget klamt. Og her laver eleven altså et tolkning af, hvad ordet kondom peger på, at det er uhygiejnisk og klamt. Og det bruger hun sådan set at sætte den her modsætning op mellem beskrivelsen af byrummet før og beskrivelsen af byrummet nu. Og så kommer nøglesætningen, den hovedpointe, som eleven prøver at komme frem til at dokumentere. Transformationen af byrummet fra besjæling, skønhed og en personlig ven til en konkret, grim virkelighed er komplet. Digterjegets naive, romantiserede blik på byrummet afløses af et realistisk perspektiv med byen som grim og stinkende. Så her er ligesom den hovedpointe, eleven kommer frem til, og det bunder alt sammen i de citater, altså evidence, og de forklaringer, hun har haft med analyse på tolkning, altså explanation. Og så kommer point, altså nøglesætningen her.
Tekstens yderkomposition med 20 linjer falder i 2 dele på hver 10 linjer. Først en positiv beskrivelse af byrummet, og derefter den negative. Samtidig ødelægges rimstrukturen i digtets sidste linjer. Fra start følger digtet en krydsrimstruktur, men de sidste 4 linjer rimer ikke, og det understreger faldet fra det smukke og det harmoniske til det grimme og kaotiske. Her går eleven altså ind og peger på noget analytisk, hvordan teksten er struktureret, hvordan rimen er struktureret. Det er ren analyse, og laver en tolkning af dem, som ligger i fin forlængelse af den nøglesætning, som eleven har etableret allerede. På den måde laver eleven et meget, meget, meget klart struktureret afsnit, hvor afsnitsindlederen hænger rigtig fint sammen med nøglesætningen, og alt det arbejde, eleven laver analytisk og fortolkningsmæssigt, peger frem mod nøglesætningen. Der er ikke noget her, der stikker ud eller peger i en retning. Alt er fokuseret på lige præcis at fastlægge denne nøglesætning. Og derfor fungerede afsnittet super godt. Også fordi danskfaglige begreber er en helt naturlig del af den måde, eleven har formidlet sit afsnit på.